Jo alle sammen, velkommen til endnu en video, endnu en recap video i Road to Glory-serien her, hvor vi starter ud med sådan et 93 plus player pick, fordi at, de er egentlig meget sjove at lave, synes jeg, men der er også mange af gangene, hvor at vi rent faktisk bliver skammet rimelig meget. Lidt ligesom her, I kan se, at jeg har sat hastigheden op på 300, sådan at vi ikke skulle sidde og bruge hele videoen på at se det player pick der, men den første vi fik mulighed for at få, det var altså Brozovic. Nummer 2, Berardi, og ja, så kan jeg faktisk ikke lige huske nummer 3 og 4, men vi tager Berardi på grund af, ja, hvad hedder det, rating. Kan I huske, at jeg den sidste uges tid eller sådan noget har sagt undskyld nærmest i alle mine videoer for, hvis jeg var syg, jeg er måske lidt småsyg, og jeg hoster og bla bla bla. Ja, det vil jeg sige igen nu, og det er faktisk måske endda blevet endnu værre. Jeg er alt for meget ude af føjet lige for tiden, så det er sgu ikke så godt, men endnu en VL er jo simpelthen gået, og ja, som I kan se her, så starter vi selve highlightsene med at pakke Mbappé igen. Det er selvfølgelig stort. Jeg tror umiddelbart, at han er den base, altså guldspiller, der er sværest at pakke. Men selvfølgelig på det her tidspunkt af spillet, der er det bare foder. Men noget andet, jeg også kan se, det er, at vi starter videoen ud på at være 10-0. Og så skal vi selvfølgelig også åbne den her 100k-pakke for at få en af de her tunge spillere. Jeg har tænkt mig, boys, at holde, ja, hvad jeg har gjort hele året, og simpelthen grind for alle de her tokenspillere i håb om at kunne lave nogle sjove videoer. Jeg kan tydeligt se på visningerne, både på min egen video, men også generelt på YouTube, at folk ikke rigtig gider at se så meget FIFA mere. Men på den anden side, så tror jeg også, det er en god ting, hvis man så stadig bliver ved med at uploade det, fordi så kommer man ikke ud af rytmen, og jer, som sidder og ser den her video for eksempel, I kommer til at værdsætte det endnu mere, at der rent faktisk er nogen, der uploader det sådan hele året. Så det er umiddelbart planen. Der kommer måske her om, ja, lad os håbe, inden for 18 dage, så kommer der selvfølgelig lige en lille periode, hvor jeg nok ikke uploader så meget, på grund af, at vores, vores forhåbentlig dejlige søn, han kommer til verden. Men det tænker jeg godt, I kan leve med. Jeg skal prøve at lave lidt alligevel, det ved Isabella godt. Jeg ved ikke, om I synes, det var mærkeligt, at jeg lige havde taget det der klip med, hvor vi fik et rødt kort. Men jeg var meget træt og tiltet i går. Det, der sker i weekenden, boys, det er jo også det, vi altid snakker om her i recap-videoerne. Det er, at i lørdags, der skulle jeg til 18 års fødselsdag ud og fest med de unge. Og søndag, der havde jeg det faktisk godt. Jeg skulle også til fødselsdag der. Men i løbet af aftenen, det var en rigtig lang dag i søndag. I løbet af aftenen, der begyndte jeg at blive træt og få en lille smule ondt i hovedet. Men jeg skulle altså hjem og spille de her sidste 10 VL-kampe, fordi som I ved, så recap-video og rewards-video, det er to videoer, som jeg går glip af, hvis jeg ikke spiller VL. Så det bliver jeg simpelthen nødt til at gøre. Og derfor var jeg meget træt og generelt meget tiltet, da jeg spillede de her kampe. Og derfor fik jeg også hele 3 røde kort på de her 10 kampe. Og det blev jeg ligesom nødt til at tage med i videoen, fordi jeg synes alligevel, det var lidt sjovt. Jeg tror ikke engang, jeg har fået 3 røde kort sådan hele året. Og så får vi altså lige pludselig 3 på ekstrem kort tid. En anden ting, der selvfølgelig er, jeg ved ikke om man skal sige vigtigt, men en ting i år i FIFA, det er folk, der er toxic. Rigtig, rigtig toxic. Læg mærke til ham her, jeg møder nu, som generelt var en utrolig toxic spiller på den måde, han spilte på. Her der kommer vi på 2-2, og så kunne hjælpe med, om vi ikke også skal til at komme på 3-2. Hvad tror I så, han gør, boys? Jeg ved godt, jeg brænder chancen, men jeg tror 100% det var hans mening, at han bare ville slukke PlayStation, inden bolden gik i kassen. Super irriterende, og jeg kan ikke engang huske, hvad minut vi var i, men det var i hvert fald i anden halvleg, og jeg synes, EA forhåbentlig kan de gøre et eller andet ved det på et eller andet tidspunkt. Ja, at man ikke sådan bare spilder sin tid, hvis folk de quitter på uafgjort. Det, der synes jeg sgu bare, at man skal have lov til at få en sejr. Men ellers så var der egentlig ikke det store at berette om. Der er kommet nogle sindssygt fede SBC'er ud egentlig. Det her Gareth Bale, End of an Era og Trent, han sender mit kort med Feister Skills, er to kort, jeg overvejer rigtig meget at lave. Der kommer nok en video ud i weekenden næste uge, hvor vi laver de to SBC'er. En lang, jeg ved ikke om den bliver lang, i hvert fald en Road to Glory episode, fordi at på fredag, der kan man altså også bruge de her tokens, og du kan få utrolig mange foderpakker. Jeg ved ikke om der kommer et shapeshifter hold 4 ud, det har jeg hørt nogle rygter om, men jeg håber i hvert fald, der er nogle gode spillere i pakkerne på fredag, når de her foderpakker kommer ud, ellers så håber jeg, prøv at overveje den dag, hvor man kan bruge de her sommer tokens, hvis de så rent faktisk smed alle shapeshifter i packs. Det kunne være fuldstændig sindssygt. Både shapeshifter og tots. Giv os nu bare noget at pakke EA. Det kunne være fuldstændig sindssygt. Det er min bøn til jer, sådan at spillet kan leve videre, og man kan pakke nogle flere gode ting. Men ellers så ved jeg jo, at der er rewards i morgen, og så regner jeg med, at der kommer top 10 på onsdag, og så laver vi en draft torsdag, og så ser vi ligesom, hvad der sker derfra.
Det er stadig vigtigt for mig at forsøge. Jeg tror ikke, det kommer til at kunne lade sig gøre. Lidt nederen allerede et halvt år efter, man har givet sig selv målet. Men det her med at nå de 150.000 visninger hver måned, fra nu af til jamen, altså evig tid, eller til at stoppe på YouTube. Fordi hvis jeg føler, at jeg får 150.000 visninger om måneden, så føler jeg også, at jeg er god nok til at kunne beskæftige mig fuldtid med det. Jeg er god nok, man er god, det ved jeg ikke. Det er sådan en blanding af ja, hårdt arbejde og hjerte derude. Så det er jo jeres skyld, hvis man kan fortsætte, fordi hvis der, I ikke gad at se med, så kunne man jo ikke gøre noget som helst. Men hvis I skulle have lyst i løbet her af juli, og specielt august måned, til at se, om vi kan komme op på de 150.000 visninger, så skal I være velkommen til at se nogle videoer. I ved jo, ja, eller det ved jeg ikke, om I ved, men der er jo en masse gamle videoer, der også er hyggelige nok at se. Jeg ved ikke, jeg har overvejet at lave sådan en video, det bliver nok først i starten af august dog, men sådan min bedste video i løbet af FIFA 22, hvor jeg så smider links ind i selve videoerne. Det håber jeg lidt, det kommer til at kunne gøre, at jeg kan få nogle visninger i august, fordi sidste år i august, boys, 45.000 visninger. I kan godt se, nu prøver jeg at tredoble det i år, det er altså ret forholdsvis meget. Men en anden mand, jeg bliver nødt til at takke, både for at holde mig i live, men også bare for i går, det er HT, en af mine faste seere på Twitch, min top donator. Fordi da jeg taber min kamp nummer 2, som I allerede har set, der er jeg 11-2, og der skriver jeg egentlig på min rig, at jeg er 11-9, altså jeg har tænkt mig at quit resten af kampene, så vi bare kan blive færdige og komme i seng og sådan noget. Og der skriver han simpelthen, at hvis jeg får 14 sejre, så får jeg nogle penge. Jeg kan faktisk ikke lige huske, hvor mange det var. Men i hvert fald det her med at have noget at spille for, som ikke bare er rewards, fordi det er jeg sådan et eller andet sted lidt ligeglad med. Selvfølgelig får jeg nogle gode rewards. Jo, så kommer der en god video ud af det, men det er jo ikke fordi, det er livsændrende for min FIFA-karriere at pakke noget godt. Så bare det, at han gav lidt ekstra motivation, det var altså noget af det, der gjorde, at jeg kunne fortsætte med at spille færdig. Og her kan I se, der får vi altså vores sejr nummer 14. Men han sagde så også, at jeg ville få 50 kroner ekstra per sejr efter de 14, så selvfølgelig skulle jeg lige spille de sidste 4 kampe her færdig. Men her, der begyndte det altså også, synes jeg, stille og roligt måske at gå lidt galt igen. Jeg spillede bare generelt dårligt. Holdet var egentlig sådan... Jeg er ikke den største fan af Adama Traoré. Jeg tænkte godt, han ville blive svær at spille med, fordi der er et eller andet med det kort, at uanset hvor meget han får i weak foot, og hvor meget han får i skud og sådan noget, så vil han altid være lidt kluntet. Han vil være lidt dårlig til at afslutte, og med begge ben og sådan noget, dårlig til at aflevere. Og det synes jeg lige præcis, det var det, der kom til udtryk i den her weekend. At han laver sgu for mange af de der bottede fejl, hvor man tænker, okay, var det virkelig mig? Det tror jeg simpelthen ikke, når det er sket så mange gange. Til gengæld, El Shaarawy igen. Der folk, de spørger, har du en god angriber til 300-350k? Jeg ved faktisk ikke helt, hvad han koster lige nu. El Shaarawy, han er fænomenal, det må jeg bare sige, boys. Han er absurd god, og jeg kommer til at sælge ham efter den her weekend. Det gør jeg sgu, fordi jeg gerne vil prøve noget nyt, og vi skal have lavet de her SBC'er og sådan noget. Men ellers så kan jeg virkelig sige god for både ham og Spinazzola, det her hyperlink fra Roma. Jeg synes, det er ekstremt sjovt begge to, og ja... En vanvittig god spiller. Ham her, kan det passe, jeg føler, at jeg quitter en kamp på et eller andet tidspunkt, men jeg kan faktisk ikke lige huske det helt. Det viser også lidt, hvor vågen jeg har været i går, da jeg har spillet, siden at jeg ikke rigtig forstår, hvad det er, der er sket. Vi scorer dog til 3-2 her. Er det den her kamp, hvor vi laver sådan en sindssygt comeback? Det kunne godt være. Vi er tilbage ud 3-1. Finder Petri her på kanten af feltet, selvfølgelig finessen. Den er altid god. Scorer kun 1. Langskuds finessemål den her weekend, det er måske lidt skuffende. Men jeg finder altså også Stefan El Shaarawy her. Scoret 4-3, og gud hjælp mig, om vi ikke også skulle gøre arbejdet færdigt til 5-3 og vinde vores kamp nummer 15, hvilket betød, at vi var en sejr fra de 3, rang 3 hedder det. Men så skal vi møde ham her, og jeg ved ikke, om I lagde mærke til det tidligere i videoen, men vi mødte jo simpelthen ham her 2 gange i løbet af i går. Det forstår jeg ikke rigtigt, altså er der så få, der spiller VL, at når du sidder og spiller 10 VL-kampe træk, så møder du rent faktisk den samme spiller 2 gange. I don't know. Men igen, vi får et rødt kort i det 63. minut, og i det 70. minut, der kommer my boy modstander foran. Hvilket vil sige, at vi ikke rigtig havde nogen mulighed for at komme tilbage. Så det var lidt noget pis, at vi kastede den ud i vandet på grund af et eller andet rødt kort. Men det betød altså bare, at vi skulle tage os lidt sammen her i den sidste kamp. Og det kan I se på forsvaret, det ser rigtig godt ud her, hvor vi simpelthen bare ja, nærmest giver ham et mål efter 12 minutter. Ikke det bedste, jeg nogensinde har gjort. Men så måtte vi jo bare kæmpe os tilbage i kampen, fordi ja, det var sådan en åben slagudvikling hele weekenden. Nogle gange så gav jeg nogle nemme mål, nogle gange så spillede jeg sådan okay offensivt. Jeg synes egentlig, det her det er et meget nice mål. Adama, der får driblet lidt, finder Felipe Andersson, som jeg tror spillede den her kamp, fordi jeg havde fået rødt kort i den sidste. Og så igen, så skulle jeg altså komme bagud, men derfra, der er jeg rimelig sikker på, at jeg ikke så mig tilbage. Og jeg kan nok godt afsløre nu,
Hvis I har set med så langt her, så har I nok også tænkt jer at se de sidste 30 sekunder. Men det lykkedes os at få rang 3, 16, 4. Hvilket vil sige, at vi selvfølgelig har rang 3 rewards på kanalen i morgen. Dem håber jeg, glæder jer til at se, boys. Så det sidste mål, det kommer her. Lionel Messi, selvfølgelig skulle han lige ind og afgøre sagerne. Så tak for det, Messi. Men tusind tak til jer, der stadig ser den her serie og ser recap-videoerne specielt, fordi det er der altså ikke særlig mange, der gør. Husk at smide videoen like, hvis I godt kunne lide den. Subscribe til kanalen, hvis I er nye. Og ellers så ses vi også bare i næste video.